Det var vestlig laber cooling. Jeg gav ordre, at vores tre galejer, to fregatter, en stykpram og et flagskib skulle lette anker halv to nat til 8. juni. Jeg havde intet spist, ej heller sovet. Jeg gav min mand nogle kiks og talte med dem, så de var opvældnet og opmærksomme. Vil I være med til noget, da vi blev husket i hundredvis af år? Ja. Må jeg høre? Ja! Jeg kan ikke høre jer! Ja! Hanser, Peter! Ja! Gode, fine mand! Godt trænede nordmænd. De fleste er ikke håbløst forkælede som de danske soldater. Inde i kilen, der lå svenskerne. Med dobbelt så mange både som os. Og langt mere ildkraft. Det man må forstå om Dynekil, det er, den er meget lang. Og meget, meget trang.